I Odense må alle grønne mænd frit passere kørebanen, når de får et signal. Men to røde mænd, ja, de må pænt blive stående, hvor de står. Ja, og sådan er det altså i Odense. Jeg skal beklage vores fejl med teksten der under John Farnham. Det var noget med en diskette, der ikke var på plads og i orden. Jeg skal også sige, at vejret er blevet bedre ude i Zoologisk Have, siden vi var der sidst. Men en ting, der aldrig svigter, det er min rock'n'roll interview computer. Og når jeg ser på den nu, så skal vi have besøg af Ole Friis med Finder de fem fejl. Interview afgjort en mulighed. Hvorfor ikke byde velkommen til ham så? Værsgo, Ole Friis.